Min rolle i Rising Hope er, at jeg er stifter af Rising Hope, og derfor har jeg jo meget erfaring. Jeg har meget indsigt i projekterne, så derfor er det sådan, hvad kan man sige, mig, der har sådan det overordnede overblik over alle de aktiviteter, der er. Tanken bag Rising Hope er, at det er håb, og det er meget det arbejde, vi laver jo, når vi møder kvinderne, eller mødte kvinderne første gang, og de nye kvinder, vi hele tiden møder, der bliver en del af projektet, har mistet håb. Det projektet kan gøre for kvinderne, er, at det kan få det håb tilbage, og få det til at blive rejse op, ligesom Rising Hope. De vigtigste ting, som projektet gør for kvinderne, er, det gør dem clean for stoffer eller alkohol. Uden det, så kan de ikke gøre så meget andet. Og det giver dem en familie. Mange af kvinderne har fået skåret hånden af deres familie, er ikke en del af familien mere, og det er meget vigtigt i Tanzania. Det er det jo i hele verden, men i Tanzania er det også rigtig, rigtig vigtigt, fordi det er et sikkerhedsnet. Når de så kommer i centret, så møder de en familie, som er bestående af alle andre kvinder, som har gennemgået nogle af de samme ting, som de har, og behandlere, som har gennemgået nogle af de samme ting, som de har. Og så bliver de en del af det her fællesskab. Det fællesskab er rigtig, rigtig vigtigt for kvinderne. Vi har et koncept med indkomstgenererende aktiviteter, som gør, at kvinderne kan spare op til livet efter behandling, livet efter det her projekt. Og der var det første indkomstgenererende aktivitet, vi lavede, var sådan på mikrobasis, hvor at vi fik samlet, ikke Rising Hope, men kvinderne fik ideen om at skulle lave armbånd. Og det skulle være noget, der var, rimelig simpelt, og noget, der ikke kostede for meget at sætte i gang, fordi det var sådan et pilotprojekt. Vi har behandlingscenteret, som startede op i 2018, som er der, man kommer ind fra gaden, eller hvad man kan sige, når man er aktiv misbruger, så kommer man ind på centret og starter 2 uger i detox, hvor man simpelthen får alt det der stoffer ud af kroppen. Det er det eneste center i Tanzania, som er kun for kvinder, og også kun drevet af kvinder. Min rolle i Rising Hope er at være ambassadør. Det er noget, jeg har været i snart 2 år, hvor stifteren Stine spurgte, om jeg kunne være med, og jeg synes, det er et fantastisk projekt, som jeg egentlig står ind for, fordi det er lige efter det, jeg egentlig tror på. Det er hjælp til selvhjælp. Mit første indtryk af de her kvinder, du ved, man har nogle gange nogle forestillinger om, hvordan de er at komme i et behandlingshjem. Men jeg blev mødt med en masse kærlighed og glæde og juble, og de har glædet sig til, at jeg kom. Jeg så kvinder med masser af power og gå på måde, og kvinder, der har en statement at fortælle verden. Altså vi er her, fordi vi gerne vil være her. Vi er her, fordi vi gerne vil starte med at helbrede os selv. Ikke for andres skyld, men for vores egen skyld. Vi er her for at vise, om ikke andet os selv, at den der tilgivelsesproces starter med os. Vi starter med at tilgive os selv, og så kan vi komme ud og tilgive alle andre. Så når jeg ser de her kvinder, tænker you go girl. Fordi det er lige præcis det, man har brug for at bevise over for sig selv, at jeg har jo ikke behov for, at der er andre mennesker, der skal komme og hjælpe mig med almindelige hverdagsting, og give mig nogle drømme, som jeg egentlig selv har. Og det er det, jeg kan se med de her kvinder. Jeg kan så meget se mig selv som 18-årig i det her omgivelse, hvor jeg tænker, hvordan skal jeg få tingene til at hænge sammen? Yes, jeg kan sælge mandatis. Jeg kan være med til at starte den her restaurant, som de gør. Så det synes jeg virkelig, det var meget tæt på, synes jeg. Det kom rigtig tæt på. Det er vigtigt for de her kvinder at have undervisning, for de har brug for at blive klædt på til at komme ud i verden, kan man sige. De har brug for den her viden omkring sig selv. Mig der undervisning var meget baseret på, hvordan klarer jeg det her selv? Hvordan kan jeg acceptere blandt andet, at det her ting, der er sket for mig, så jeg ikke lever i at fortrænge det, men bringe dem op. Behandleren var meget, meget entusiastisk i at fortælle omkring det her med
med værdighed, ens egen værdighed og ens respekt og tålmodighed, men gå på måde, og hun var virkelig god til at snakke om det her med, hvad vil det sige at være afhængig. Jeg tror, de havde brug for at få sat ord på alle de her ting og de følelser, man nu sidder med, som man egentlig ikke kan få et svar på. Men her er der en mulighed for at stille det spørgsmål, fordi du er med ligestillede mennesker. Og det betyder rigtig meget, fordi der var heller ikke noget fordom over for hinanden. Og tværtimod, det er jo det her med, at de løfter, sammen løfter vi. Når du kommer ind i aftercare, det er der for mig var der, hvor jeg oplevede det her sindsro. Der sidder 3-4 kvinder, der syr forklæder, helt stille og roligt, helt afklaret med, at det er her, det er. Og den måde, de forklarer på, at vi er nødt til at komme på det her aftercare, fordi vi er jo ikke helt klar til at komme ud. Vi har ikke nogen familie, der tager imod os, men inden der vil vi gerne stå på egen ben. Vi vil gerne kunne have en indkomst. Vi vil gerne kunne stå og klare os selv og klare vores familier. Altså, vi var ude på restauranten, og det her, det er jo et nyt, altså de har været der en måned, så jeg kunne bare se, hvor stolt de her kvinder var. Og de sad og fortalte mig lige så stolt, hvor meget de får solgt. De havde kun én tallerken tilbage lige den dag, og jeg tænkte, wow, de forklarede, hvordan de står op klokken 4 om morgenen og går klar. De laver dejen til chapati og dejen til mandazi, og så kommer de hen til hotellet eller restauranten, hvor de så tilbereder det her, og det er vigtigt for dem, at kunderne får nogle varm chapati og varm mandazi, og det er vigtigt for dem, hvordan de præsenterer tallerkenen, og hvordan de selv ser ud, og hvordan der sad en, der lavede regnskab. De har faktisk en, der sidder med regnskab, og hun sagde, at vi er bare så stolt af at kunne vise, at vi kan få det her til at køre, og det er os, der er kommet med det. Det er virkelig nogle kvinder, der har et mål i livet, der har så meget glæde. Den der glæde, der var en kvinde, der bare lyser stedet op, når hun kommer ind af døren, på trods af den bagage, hun har. Det er kvinder, som jeg vil tage med hjem, både i mine tanker, men også give en masse god energi.